Michael Lone, der vil læse navnene op inde i 3. C. Albert Line Hansen. Tillykke. Alina Holm Tylgaard. Tillykke. Karoline Beider Gosli. Tillykke. Christiane Riesgaard Poulsen. Tillykke. Ditte Marie Elmose Mons. Tillykke. Emilie Paggaard Nielsen. Tillykke. Emma Kjær Eriksen. Tillykke. Hilal Janky. Tillykke. Julie Balsgaard Meyer. Tillykke. Katrine Rønsholt Thomsen. Tillykke. Kirstine Holst Thomsen. Tillykke. Lea Holm Nielsen. Tillykke. Lea Kumukubale Clausen. Tillykke. Louise Gargas Madsen. Tillykke. Lykke Birkelund. Tillykke. Mette Line Hall. Tillykke. Mia Lindberg. Tillykke. Oliver Sørensen. Tillykke. Roshan Mohammed. Tillykke. Salva Ahmad Abak. Tillykke. Signe Refsgaard Frederiksen. Tillykke. Ulrike Stig Vibe. Tillykke. Victoria Evelyn Andersen. Tillykke. Victoria Isabella Holman Julesen. Tillykke. Skal vi give en stor en 3. C? Ja, så er vi kommet til 3. B, og det er Anne, der vil læse navnene op. Alberte Dyrberg Bogen. Tillykke. Alexandra Bukowska. Tillykke. Alina Kutja.